Atletico Madrid mod Juventus, måske den mest spændende kamp denne aften i Champions League. Vi skal spille lidt penge på den kamp, men hvis vi begynder at stege 100 kroner, hvor skal de lægges ind? Jeg tror, det bliver få mål. Juventus har forsvaret sig godt, og Atletico har ikke rigtig været så farlige op på banen, som de var i sidste sæson. Så få mål under 2,5. Jeg tror også, det er ikke helt dumt, for i mit bud er faktisk, at kampen slutter 1-1. Jeg tror, de deler i porten og lige får scoret en enkelt gang hver. Hvad siger du, Per? Jeg siger, at jeg synes, at oddset på krydset det er alt for godt til at gå glip af, så jeg tror, at kampen er uafgjort. Det var budene for os. Der er altså flere hundrede væddemål at vælge mellem på kampen mellem Atletico Madrid og Juventus. Det er bare ind og finde dit favoritspil inde på unibet.dk.